Ja, hej og velkommen til vores lille matematikvideo her, hvor vi vil prøve at beskrive noget af det matematik, som vi har brugt i vores arbejdskort til studieprojekt 2. Vi har blandt andet en opgave, hvor der er en dreng, der sætter nogle penge i banken, og skal så se, hvor mange penge der er i banken efter et x antal år. Når man snakker om det her med at sætte penge i banken, så er det jo oplagt at bruge formlen for renters rente, og det er den, vi har stående her på skærmen. Vi har altså her et startkapital, det vil sige, det er de penge, vi sætter i banken. Herinde der har vi jo 1 plus r, det bliver jo den samlede rente. Og i ende, det er altså det antal terminer, som vi har pengene stående. Og så får vi så kapital efter en terminer herude. Vi har valgt at lave bare et tilfældigt eksempel, bare lige for hurtigt at gennemgå det her. Og vi har altså valgt, at vores startkapital, det penge, vi sætter i banken, det er 1200 kroner. Vi får her i det her tilfælde 15% i rente, så det er altså 0,15, hvilket så vil give 1,15, når vi plusser det med den ene. Og vi har valgt, at vores terminer i det her tilfælde er i 8 måneder. Hvis vi vælger at plotte de tal her ind i den overstående ligning, så får vi altså en ligning, der kommer til at se sådan her ud. For 1200 gange, og så de 1 plus 0,15, og i 8. Vi kan så ved at trykke ind på lommeregner for eksempel finde ud af, at vi efter 8 måneder til denne fantastiske rente vil have 3670 kroner stående. Vi har også en opgave med en pizzamand, som skal ud og køre med en pizza for at aflevere den til den her fødselsdag, som der bliver holdt. Her er der jo ikke tale om renters regning. Der er tale om en pizza, der taber temperaturen, men så længe at den taber temperaturen med den samme procent hele tiden, hvilket den gør i det her tilfælde, jamen så kan vi heldigvis bruge den samme formel. Hvis vi kigger på det her eksempel, så er pizzaen altså 100 grader, da den kører fra det pizzeria, som den skal køre fra. Som sagt havde vi så valgt jo, at den mister 4% af sin temperatur. Det vil så skrives som minus 0,04, da den jo altså mister noget af sin varme. Og hvor langt han så skal køre, det er jo så det, der er spørgsmålet. I det her tilfælde har vi valgt, at pizzamanden skal køre 8 km. Igen, der kan vi så plotte vores tal ind i ligningen ovenover, og vi vil altså få en ligning, der kommer til at se sådan her ud. 100 grader i starten, og så gange med 0,96, da det jo er plus r, men r er minus 0,04, så får vi 0,96, og det er så i 8. Og der vil vi så kunne regne ud, at pizzaen, når den når frem til sin destination her ved fødselsdagen, vil være 72,14 grader varm. Vores sidste opgave, som faktisk er den første i vores arbejdsark, den handler om nogle drenge, der skal drikke det her sodavand, og det ender altså med at blive en hyperbel. Det, der er vigtigt for eleverne at vide omkring hyperbler, det er, at formlen hedder jo y lig a over x, og altså a divideret med x, og man kan simpelthen ikke dividere med x. Det er enormt vigtigt for eleverne til at forstå, at det kan ikke lade sig gøre. Det vil altså sige, at x ikke kan blive 0 på noget tidspunkt. Den her formel, når eleverne så har lavet deres lille silleben, eller hvad de måtte have lavet, og har tegnet deres prikker ind og skal til at tegne deres graf, så er det enormt vigtigt, at de forstår, at da x ikke kan være 0, så vil den altså aldrig komme til at krydse hverken x eller y-aksen, den her graf, de har lavet. Samtidig er det vigtigt, at de forstår, at da a jo både kan være positiv og negativ tal, og man vil få samme resultat, når du dividerer med det samme tal, så vil du bare få det samme minustal eller det samme plustal. Hvis du for eksempel har a til at være 2 og a til at være minus 2, så vil resultatet altså give det samme, bare med et minus foran. Derfor vil linjen eller grafen altid have en fuldstændig identisk spejling i det modsatstående kvadrat i et koordinatsystem. Sådan her, for eksempel, kunne det se ud. Så kunne vi godt tænke os at sige tak for denne gang. Det er os, der har lavet det, og vi var glade for, at du gad at se det. Hej hej.